Hej, velkommen til søndag eftermiddag. Jeg hedder Kim, og i dag skal I følge med mig, når jeg spiller Tarzan på Fredericia Theater. Kom. Det hemmeligste, jeg kan fortælle i dag, det er, at vi har været i gang hele ugen. I dag er det søndag. Kroppen er relativt træt. Så har vi min klon, det er Lille Tarzan. Hej. Og en anden klon er Dolly, eller Deluxian hedder han, Little Turk. Her bor jeg. Her bor min gode ven Dolly. Deluxian, undskyld, men han hedder altså Dolly i virkeligheden. Og hvis nogen er i tvivl, så er det her med afsløret, at ja, Tarzan lever rigtig sundt, men ikke lige når han er i sin garderobe. Jeg drikker 4 af de her om dagen, og det er fordi Fredericia Theater er et semikoldt teater, også fordi der er rigtig koldt udenfor. Så vi har sådan nogle varmeblæser, der står og kører under forestillingen. De æder alt fugt i luften, så man kommer rigtig let til at svømme fangene sådan her. Og så har jeg fundet ud af, at Capri-Sonne er perfekt til lige at lave lidt fugt. Hver gang jeg løber ud af scenen, så ligner jeg sådan en bokser, der sidder og bliver fodret med Capri-Sonne. Og så bøvser man igen. For det er kikset. Hej Jane. Det kan man ikke. Så, Capri-Sonne, ring til mig. Jeg skal vi sætte på, at det går bedre i dag? Ja, meget. det viste sig anden gang, at det var simpelthen stikket, der lige manglede en halv omgang. Det var ikke... To mikrofoner, fordi... Altså, nogle gange går det galt. Og den skal ikke sidde her. Den skal sidde på mit hoved, bag min peruk, sammen med den anden, som kommer til at sidde der. Og det er, hvis nu man sveder den ene ihjel, så kan man tænde den anden. Og det skete for eksempel 3 gange i går på én forestilling. Og problemet er, at parykken tager 15-20 minutter at få på, og det samme at få af og på, hvis nu der går noget galt. Så det er federe, at man bare lige kan tænde en anden mikrofon. Hej, Elise Rusen. Hej, Kimse. Det er min mor. Ja. Altså, det er det. Hej. Ej, det var lige dig lidt efter. Hvad skal du med mig? Jeg skal låne dig. Nå, ej, hvor er det spændende nu. Hej Dolly! Du skal snakke med mig. Hej Kim. Tak for videoen. Elskede B-Max-videoen. Ja, ikke? Det var fantastisk. Får jeg noget igen i dag? Det tror jeg, du gør. Det tror jeg faktisk, du gør. Det er ikke skadefryd, når jeg spørger Dolly, om han har tænkt sig at knække igen i dag. Sang. Det ligger lige i din hat nu. Som jeg sagde til Dolly i går. Du er menneske. Det forekommer, at han laver en fejl. I am human. Yes, human. Human. Og nu skal vi til samling, så vi ved, at vi alle sammen er her og siger hey. It's Sunday, right? The week for show sold out, which is really great. Remember, we have a crew following Kim today. What? For the first show. Yes! I know, it's crazy. Feel the rhythm! Feel the vibe! Here we go! It's action time! Så har vi lige set, hvordan man tager Tarzans peruk på. Det er en stomme. Et stykke Tarzan. Det er meget fedt at have den på, fordi det er faktisk første gang, jeg har prøvet at spille noget, som føles sådan maskeagtigt. Man får den på, ding dong, så ligesom om, så er man ham. Og det ændrer sådan lidt i, hvordan man bliver nødt til sådan at bruge sit hoved og sådan noget. Fordi det ser lidt, hvis man kender Alien-filmen, så ser det lidt som om, jeg har en facehugger på hovedet, som det eneste, det vil, det er at kravle ind i munden på mig. De første mange gange, jeg spillede, der tænkte jeg, man kan jo ikke blive ved med at synge, hvis man er hård nede i halsen. Det kan man. Man skal bare lære at ignorere det. Og hvis jeg skulle skyde på antal af hårnål, 19.000 per dag. Nu skal jeg have lidt farve på kroppen. Det her, den mudder. Eller det er det jo ikke. Men det skal det ligne. Så var han beskidt, hva? Jeg følte, han var sådan... Jeg forstår godt, at vi mangler ryggen, men den kan jeg ikke nå selv. Så det klarer jeg ikke. Altså, der sidder noget på Bjørk. Fordi jeg kan ikke, det kan ikke udelukkes, at jeg sveder ret meget. Og så drypper det på scenen, og parrykken kommer til at veje det dobbelte, fordi den bare siger... Det er en semi-tørstig paryk, som godt kan lide at drikke sved. Så jamen, der sidder meget på Bjørk. Ja. Ja.
Og der kan det godt være, at man ligner en idiot, men så gør man det til gengæld alle ugens dage. To liv, et kærligt hjem, find din vej. Det føles meget søndagsagtigt i kroppen i dag. Ungen er et menneskebarn. Det måtte ske. Nu går vi op på scenen. Første akt, down. Nu skal jeg dryppe af i 10 minutter, så skal jeg male til 10 minutter, og så pausen slut, og så går vi i gang. For at følge op på spørgsmålet om, hvor meget af det her, der sidder, altså min maling, der sidder på Bjørk. Som siger, der sidder jo ikke noget på mig længere. Vi har spillet i 20 minutter. Eller jeg har været på scenen i 20 minutter. Så der må sidde en del et eller andet sted på scenen. Okay. Done!
Du godeste! Skal jeg forstå, så? På sin vis, ja. Nu skal vi bare finde ud af, hvor de bedste har deres redder. Tarzan! Der er du! Jeg hørte Kerchaks kald! Fik lært ham, er jeg bange for. Måske er det ham, der har lært dig det. Fedt. Så er vi blevet færdige med et stykke forestilling. Det betyder, at jeg skal hjem. Det første, der sker, er, at jeg går ind og får taget min peruk af. Så kan jeg komme op og få afleveret mikrofonerne. Så kan jeg egentlig bare tage tøj på og gå hjem. Jeg bor 20 meter væk fra teateret. Så skal jeg i bad i rundt regnet 20-25 minutter for at få alt det her gunk af. Og så spiser jeg 60 kilo mad. Jeg tømmer mit køleskab, fordi jeg er altid deroppe. Altså skide i bukserne og syge på mig. Dolly, kom indenfor. Tak. Bare fordi vi siger, så kan du være med til at sige farvel. Og det skal være, at I tager overstemme. Farvel! Nice. Instant harmonize.